Jeg hedder Jakob Clausen, og jeg er direktør i P. Clausens Fiskehandelshavn i Aarhus. Og her er mine 5 gode steder at hoppe hen, hvis jeg stille en lille sult, eller skal jeg stille en stor sult, eller gjort det, du har lyst til. Det første sted, som jeg vil give en klar anbefaling, det er Dingse. Nede i, jeg tror det er Badstuegade, står der 2 fuldstændig skarpe mennesker og laver nok omtrent byens bedste sandwich fra bunden af. Kæmpe skud ud. Det næste, jeg vil anbefale, er Brødrenes. Brødrenes original er jo også synes jeg lidt sådan en meget nystartet lille institution i byen, hvor man kan få en god flæskesteg sandwich, men også lige gå ned til en sludder og få en fadøl hen over disken. Nogle rare drenge, der er dernede. Nummer 3 er så lidt mere, hvis man skal have et måltid. Man lige skal ind og sidde. Det må også godt være lidt hurtigt, vi er på fart. Så vil jeg anbefale Olli Nico. Både skarp pris for det første, men også fuldstændig suveræn måltid. De kører dagens ret hver eneste dag, så man kan gå ind og have en ny oplevelse hver dag, hvis man har lyst til det. Så kommer vi til nummer 4, og det er jo så lidt mere, hvis jeg lige lille mor skal ud, og vi har børnene med, og de skal tons rundt, tage markedshallen over i Nicolinehus. Også fordi det er nogle gange svært med sådan en menukort der, og så børnene, de kan aldrig beslutte sig. Her er der i hvert fald et hav af muligheder. Og så hvis man lige skal ud og have en øl, og man ikke lige har lyst til at sidde på et af de fuldstændig fantastiske brune værtshus, der er i Aarhus, men der godt må være lidt høj hang på pladsen, så tag på handværk. De laver det selv. Det er noget godt skidt, og maden den smager skide godt.